og velkommen til Jono Gaming. Det her er en lille video om elektroniske ting, vi har fået i julegave. Altså min familie. Først og fremmest har vi fået sådan en Blu-ray writer, altså til at putte CD'er i og så videre. Der fører sådan en kabel til, som man skal sætte til den, og så videre ind i det, man nu skal sætte den til. Den ser sådan her ud, og man vil nok putte den til en computer, så ja, der fører også sådan en CD med en instruktion. Så ja, det ser sådan der ud. Yep, sådan en der har vi fået. Så har vi også fået en musemåtte. Til det skal man jo bruge en mus. Og det er forresten Logi Link, der har lavet den her. Og til det skal man jo bruge en mus, så Logitech mus. G502. Ja, jeg synes den er rigtig god i hvert fald. Den er jo blevet pakket op før. Vi har prøvet at spille på den og sådan noget. Den er rigtig god. Sådan der. Og så der er selvfølgelig et USB-stik. Der følger sådan en lille æske magneter med. Rigtig fine magneter. Scrollhjul, det kan man frigøre ved at trykke her. Nu tryk der igen. Nu er den ikke i frigiver mere. Rigtig lækker mus. Men til en mus, der skal man selvfølgelig bruge en musmåtte, men man skal også bruge en computer, eller bærbar, eller whatever. Det her. Men nu skal vi til det største. Det er vildt. Man skal jo bruge en computer til alt det her, vi har fået, så MSI Pro Gamer Bærbar. Rigtig lækker. Stiller lige den her. Der følger simpelthen sådan en taske med til den. Så får man det i det her stykke
et eller andet shit. Her er den jo. Så rigtig lækker. Aluminium, tror jeg nok. Så ligger der sådan et stykke et eller andet her på tastaturet. Det skal man så tage af. Så ser det sådan her ud. Lige prøve at tænde den. Så ja, det er det, som vi har fået. Rigtig god computer, så jeg skal lige stille den her. Der følger der også sådan en kasse med, hvor der er instruktioner og sådan noget. Og selvfølgelig en oplader. Så nu vil jeg sætte mig til at spille et eller andet, så vi ses næste gang. Der kommer en video ud, så hej hej.